en stor sejr til samlingen. Og 2 point til tabellen. Det var udbyttet for IH Aalborg, der holdet søndag eftermiddag gæstede 1. divisionens bundhold, Lyngby HK. Trods tekniske fejl undervejs og problemer med at holde Lyngbys helt store profil lige Marston fra fadet, så stod der Aalborg på det meste af kampen fra start til slut i Lyngbyhallen, og nordjyderne vandt fortjent 32-24. Vi sætter os på kampen lige fra første sekund af og får sætte ud som om afgjort den, men derfor så bliver det lidt en sovepude desværre, og så er Lyngby jo gode på det, de er gode til, og lige pludselig så ser vi, at vi er bagud med en efter et par 20 minutter, og derfor så skal vi lige hanke op i os selv, men egentlig derfra og så resten af kampen, der synes jeg, vi sidder rigtig, rigtig godt og solidt på det. Med sejren er IH Aalborg placeret på 1. divisionens 5. plads med 8 point efter 7 spillerunder.